Begge af de to nye ældrebofællesskaber her i Munkebo havde slået dørene op for besøgende. Så kunne man nemlig se med egne øjne, hvad er et bofællesskab. Vi holder åbent hus i dag. Hvordan det spænder af, det ved vi ikke. Men vi har nogle indbudte gæster, og dem vil jeg gerne bede om at tage plads ved det bord dernede. Og så vil jeg håbe, at vi har beregnet pladser nok. Ja, det er jo en stor fornøjelse som borgmester i Munkebo at stå i dag og ligesom markere en milepæl i det arbejde, der vil nok starte for, vi blev enige om for 3 år siden, med et stort fællesmøde i vores forsamlingshus, hvor man til debat stillede spørgsmål om, hvordan skal man nu indrette sig, når man kommer op i den tredje alder, stopper på arbejdsmarkedet og skal indrette sin tilværelse til den tid, hvor man så skal i gang med en tredje fase af sit liv. Og nu kan vi så gøre lidt status i dag. Vi har haft rejsegilde. Det er jo noget siden, at I flyttede ind. Og nu har I boet her en tid, hvor der ligesom er kommet lidt sjæl ind, dels i husene, dels i fælleshuset her. Og I er jo et levende bevis på, at den idé, der opstod dengang, virkelig omsat i praksis. En dag som i dag, der er det hele fest og farver, men jeg kan fortælle jer, hvis I kommer herinde i en ganske almindelig hverdag, så er der også fest og farver. Der er godt humør over hele linjen, og selve ideen med, at man bor, ikke sådan i et kollektiv, hvor alle skal holde øje med alle og se, hvad ved jeg ser og foretager sig. Man har sin enkelte lille bolig, et have foran, lidt bagved, men frem for alt så er man fælles. Der er nogen, der interesserer sig lidt for en. Der er nogen, der holder øje med, om persiennerne ruller op om morgenen, eller rullegardinen, eller hvad det nu kan være. Og det er vel det, der dybest set er meningen med, at man har lidt forståelse for hinanden, lever i et fællesskab, hvor man ligesom accepterer, at man er mange, der skal være fælles om en hverdag. Og det er også det, der giver meningen, når man så ved især kan bidrage til, at hverdagen bliver unød. Og når vi godt vil fremhæve et eksempel som det her, så er det fordi, at vi på en meningsfyldt måde kan skabe en tilværelse for jeres tredje alder. Ikke dermed sagt, det som kommune bliver billigere. Det tror jeg måske nok, det gør på en vis måde. Men jeg vil sige, det er så en mere fornuftig måde at bruge tingene på, at vi indretter vores samfund, således man i et fællesskab kan hjælpe hinanden igennem en meningsfyldt tredje alder, hvor der altid er nogen til at sådan holde øje med hinanden på en værdig måde. Så derfor har jeg en lille hilsen med, og det har jo været så herligt med jer. I er jo ikke sådan nogen, der går og stille og roligt om hjørnen, når vi ser jer og hilser på jer osv. Så den anden dag, da vi havde et lille møde herovre, var der lige en, der kom op og sagde til mig, at nu kom jeg jo på lørdag, og de skulle ikke have nogen gave, jo. Men hvis jeg nu alligevel skulle finde på at tage et eller andet med, så mangler man faktisk en suppegryde. Og jamen, det er jo da helt klart, jeg selvfølgelig, en suppegryde. Og det skulle være en af de store, fordi når der laver suppe her i huset, så er det jo til mange. Så det bidrager vi meget gerne med. Og nu er ikke om porrene, de rækker så langt. Og jeg kan også se, at de trækker til at blive brugt, jo. Men altså, det finder I jo selv ud af. Men lad denne suppegryde symbolisere, at der her i huset kan lave store portioner, fordi I er mange, og I er fælles om det. Så jeg synes, vi alle skulle rejse os og råbe et trefoldigt leve for bofællesskabet her i Korvetten og for dens glade indbyggere. Det er længe at leve! Hurra! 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 Skål og administrator. Fra BSB's side, fra den lokale boligorganisations side, med formanden Leif Jensen i spidsen, der vil vi gerne udtrykke håbet om og ønsker jer alle
at I får en pragtfuld fremtid. Jeg ønsker, at man, når der skal nye lejere ind, får det lige så hyggeligt, lige så rart og lige så arbejdsomt, som man har haft det indtil nu. Også fra forretningsorganisationens side skal lyde et tillykke, og jeg tillader mig endnu en gang at bede alle i forsamlingen udråbe yderligere trefoldigt leve, som borgmesteren for lidt siden gjorde, med håbet om, at det går alle godt her i afdeling 11. Afdeling 11, samtlige lejere og i øvrigt BSB Munkebo, længe leve. Hurra! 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 Tak skal I have. Skål. Så jeg synes, det er skønt at kunne komme herover og så se, at tingene også kommer til at fungere. Men det har ikke fungeret uden jer. Uden at I har haft den vilje og den tro på den tanke og den idé om, at et bofællesskab er med til at sige og forsikre ens tredje alder. Uden den tro, der I selv har haft det, så er det heldigt blevet til noget. Så det vil jeg sige jer tusind tak for. Jeg synes, det har været pragtfuldt at være sammen med jer. Og det er heller ikke sidste gang, jeg kommer heller ikke. Jeg nyder det hver gang, jeg kommer og ser, at det fungerer, og I har det rart med hinanden. Så jeg vil synes, at vi hver gang skulle gøre det, at vi skulle udbringe en leve for beboerne, og for det store arbejde, I selv har med til lagt i den lange proces. Også med de besværligheder, der har været, hvor vi lige var ved at tro, at det ikke blev noget, fordi licitationen blev for høj, vi skulle ud i en ny licitation osv., og vi skulle op lige at vride lidt flere penge ud af palle for at få det sidste op at stå. Men det lykkedes dog sidst. Nu er vi her, og det synes jeg, at vi skal udbringe et trefold leve for beboerne, og for den arbejdsvilje, de har lagt i det her. Så vi gør det alle sammen. Beboerne, længe leve. Hurra! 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 Hvor boede du henne før? Jeg boede i Moskron. Nå, jeg ved. Ja, så er det sgu farmen her. Og der var meget nemmere til købmænd og... Ja. Der var efterhånden lagt op til byen. Ja, og det som jeg siger, vi er jo ikke unge mere, vel? Nej, det er sgu godt lide. Altså, jeg har fået det samme plads. Ja. Og så var det der, så blev det jo så sparet væk. Og... Jeg er meget, meget glad for at høre dine kønne ord fra borgmesteren. Vi er også sikre på, at vi får kun kønne ord, når vi kommer op og skal snakke med ham. Han er en venlig herre hele vejen igennem. Da vi så samtidig også har et boligselskab, som består af næsten udelukkende venlige herrer, så er vi overbevist om, at den indsats, vi gør, den smitter også af, så vi får gavn af det selv. Og uden selvfølgelig boligselskabet, de nyder godt af det, men vi nyder det også. Det vil sige, vi er glade for at bo her. Det ser ud. Vi har haft nogle gode hjælpere og nogle gode starter. Jette Tusind er nævnt. Henry er nævnt. Vi har Bjørn Rønne fra Månes Værdi. Og vi har BSB. Toppen af BSB er der oven i købet i dag. Så vi er meget, meget glade for at se alle sammen. Og vi er glade for, at det er kommet til at fungere så godt, som det gør. Og der vil jeg sige, at det er næsten... Og selv. Vi må takke for det. Men I skal have hjertelig tak alle sammen. Både for at komme og også nogen med gaver. Det er godt at sige. Jeg elsker at have gaver. Tusind tak alle sammen. Ja, men så hvis vi er ved det. Hvis vi er ved det, Arne. Så har vi også betænkt med en lille ting fra teknisk forvaltning. Jeg tror, det er noget, Jan har været tæt inde i på et tidspunkt og udtrykt sig lidt om. Men fordi han rejste, så skulle vi stadigvæk kvittere. Jeg vil sige, det er ikke et billede af mig selv. Men det er et billede, som måske giver andet til os, at vi tænker en gang imellem over på os i forvaltningen. Så hermed en lille hilsen til huset
og så kan I se, om I kan bruge det. I lørdags var der åbent hus i begge bofællesskaberne, og Munkbo Lokal-TV var selvfølgelig med på pletten. Det var vores mening, vi ville lave interview med begge de tos bestyrelser, eller hvad man nu skal kalde det. Men på grund af en af meget stor tilslutning til åbent husarrangementen, var det faktisk umuligt at komme til at lave interview. Derfor er vi gået herned i dag med bestyrelsen, og dit navn det er... Bente Rasmussen. Og så har vi... Arne Petersen. Mille Larsen. Else Jacobsen. Ja. Og der kunne vi så starte med at spørge. Vi ved, der er nogle regler her i forbindelse med bofællesskabet. Man skal godkendes. Hvordan foregår sådan en godkendelse? Stemmer man om det? Er det alle beboerne, der stemmer? Eller hvilke kriterier foregår det efter? Skal jeg? Ja, tak. Ja. Der er ingen, der kan blive optaget eller komme til at bo i bofællesskabet, medmindre de er godkendt af samtlige beboere. De skal på en venteliste, og når de er skrevet på den venteliste, er de forpligtet til at deltage i nogle møder. Ja. Og hvis der på et øjeblik bliver en ledig lejlighed, så skal de igen på møder, og vi skal kende deres baggrund og deres væremåde, og derfor, ud fra det, finder vi ud af, om de egner sig til at være sammen med os. Jeg vil det sige, at det skal være en 100% godkendelse, eller hvad skal man sige? Det er vel svært, at ikke alle siger ja. Hvad nu, hvis der er en, der siger nej, og resten siger ja? Hvad så? Så skal det godtages. For man kan jo godt have haft en nabo, man ikke har kunnet sammen med. Ja. Og hvis sådan en kommer ned og ødelægger tilværelsen for en, for det kan det jo godt. Nu har jeg ingen problemer haft, for jeg har haft altid en nabo. Ja. Ja. Det vil sige, altså alle skal sige ja. Hvis jeg for eksempel, jeg har ikke haft en dårlig nabo deroppe på Korshøjen. Nej. Vi har haft gode naboer, men hvis du, min nabo og jeg, havde været uenige om hækken, vi kunne godt have skændtes om den hæk der, ja, så ville jeg ikke være med til at godkende den nabo i bofællesskabet. Nej, det forstår jeg godt. Hvis vi har skændtes i 20 år. Men i teorien og i praksis også, der kunne der komme mennesker, som ingen af jer måske faktisk kendt. Hvad så? Ja, vi forlanger selvfølgelig, at de deltager i nogle møder, ja, for at vi kan lære dem at kende. Ja. Jeg hedder Erik Andersen, og jeg bor i Korvetten 4. Kirsten Larsen, og jeg bor i Korvetten 13. Og jeg hedder Frederik Tønder, og bor i Korvetten nummer 16. Jeg er Christel Hansen, og jeg bor i Korvetten 7. Og jeg hedder Lars Jensen, og bor i Korvetten. Og der vil jeg godt spørge, er det alle beboere, der skal godkende en ansøger? Alle samtlige skal godkendes, og alle os, der er flyttet ind. Vi var selvfølgelig med i et seminar, hvor vi lærte at kende hinanden. Ja. Og alle godheder og alle dårligheder, og vi er så flyttet ind. Men nye fremover, de skal godkendes af os, plus kommunen. Ja. Det, jeg kunne tænke mig, skal det være en enstemmig godkendelse? Altså, nu er der er der 16-17 stykker hernede. Er det alle 16-17 stykker, der skal stemme for? Det er... Vi er 22. 22, ja, det gør det næsten endnu sværere. Ja, men altså, vi kan vel ikke være enige alle sammen, men ellers kommer vi til enighed, så vi er alle sammen enige. I sidste ende? Ja. Flertal er selvfølgelig... Men det er altså alle beboere, der er med i afgørelsen. Ja, det er det. Nu var I selv inde på det der med de gode naboer. Det har vi jo, gudskelov, alle sammen. Men så kunne jeg godt tænke mig at spørge, hvad er den store forskel i grunden på bofællesskab og så såkaldt normal beboelse? Jeg mener, hvis vi tænker på her i Munkbo, der har vi jo også et vist fællesskab blandt naboer i gader osv. Hvad er den store forskel på bofællesskab og så en almindelig beboelse? Jamen, forskellen den er jo nok her, at her der vi kigger efter hinanden alle sammen, og om morgenen, når vi går, og ikke, jamen, der er ikke rullet op der, så må vi altså lige hen og ringe på, for der må være et eller andet galt. Og så kommer dem til at høre, om der er, de er syge, eller ja, har sovet lidt længere, eller hvad der så er, og vi giver en håndtrækning, hvor der er brug for det sådan. Ja, man kan sige, at I tager lidt mere. Jeg blev taget lidt mere af hinanden
her i bofællesskabet, ja. som der gør i sådan en villa-kvarter. Ja. Selvom også man har gode naboer, for eksempel. Ja, så, bestemt. Ja. Ja. Vi er lidt tættere på hinanden her. Ja, det er nok. Og der er også det, selvom vi bor i et villa-kvarter, vi har vores hæk omkring, vi har vores naboer, vi snakker med vores naboer. Men her der er det lidt anderledes, for der er naboen altså lige uden for døren. Ja. Du kigger ud af vinduet, og så kommer naboen forbi der, ikke? Jeg tror godt, jeg kan se forskellen. Ja. Du kan godt se, at der er ingen ligusterhække imellem her. Det er en væsentlig forskel, synes jeg. Jamen, som Axel han siger, når han kommer hjem, når han har været oppe i minibyen, når han kommer hjem her, her er nogen at snakke med. Det var der ikke nede på... Jo, der var nogle naboer selvfølgelig, men dem gik han ikke ind til. Nej. Men her, der er der nogen. Ja. Og kan han ikke komme til at snakke der, så går han over i værkstedet her. Ja. Hvad er den store forskel på bofællesskab og så det fællesskab, vi andre oplever? Den er stor. Det er vel egentlig... Jeg tror, at vi hernede, vi betragter os faktisk som en stor familie. Ja. Vi er familiemedlemmer, kan man godt sige. Ja, det her, det er jo et forpligtende fællesskab. Det er et forpligtende, hvad mener du med det? Ja. At vi har forpligtelse over for hinanden og hjælpe hinanden og se efter hinanden. Det er jo det, der er den store forskel. Der ligger forskel. Du har ikke forpligtelse til at kigge efter din nabo. Nej. Men det har vi. Ja. Det forpligter vi os til i det øjeblik, vi... Ja, det kan man sige. Ja. Det er i hvert fald den store forskel. Ja. Og vi er jo ikke bange for at hjælpe den, men går det så vidt, så er, hvis det var personlig pleje, det vil vi jo altså ikke gøre. Det der har, sætter vi grænsen. Der har vi hjemmehjælper, som alle andre har. Ja. Det er altså ikke 22 hjemmehjælper, der bor her. Nej, det er det ikke. Nej. Det er jo ikke at gå ind til herovre. Ja. Men altså småting, byhjerne og så videre. Ja. Ja. Den slags ting. Ja. Jeg tror, at de fleste... Ja, jeg tror, at de fleste her, de er glade for at kunne hjælpe hinanden. Ja. Det er sådan, tror jeg, at alle har det med hinanden. Jamen, jeg vil nok sige, det som du siger, Christel, det er jo en væsentlig forskel. Ja, det er den forskel. Selvom vi andre har et godt naboskab. Ja, derfor kan det godt gå 8 dage, hvor du ikke ser dit nabo. Det kan det godt, ja. Men det går ikke her. Nej. Det gør det ikke her. Det går kun til klokken 10. Ja. Så bliver vi banket op. Nej, til klokken 10, det oplevede vi sidste uge. Ja. Jeg blev lovet altså til 11 i går, der var sgu nogen, der bankede mig. Nej, men det havde vi fået lov til. Ja, men så fik vi det på plads. Vil du sige noget? Ja, det vil jeg egentlig, fordi at, som Christel siger, det er forpligtende. Det er også forpligtende derhen, at hvis en eller anden for eksempel er væk og rejser på ferie eller noget, så giver vedkommende også besked, eller en eller anden får besked, ikke sandt? Så vi ved det. Så ikke vi er nervøse for den person, der er taget afsted. Og det er så gensidigt, altså, at de skal fortælle os, og så, som Christel så igen siger, det der med, at når vi ved, at vedkommende ikke er hjemme, jamen så behøver vi jo heller ikke gå og lede efter vedkommende, vel, personen. Men er vedkommende hjemme, og vi ikke ved noget, det har vi været udsat for en enkelt gang. Ja. Og der var vi bange, rigtig bange. Ja. Der ligger så også yderligere, det er en tryghed i det, på den måde, at I kigger efter lejligheden, jeg tænker på indbrug. Ja, det gør jeg. Så i avisen, der var et stykke i Lokalposten i denne uge, og der kunne man se, at I var ved at opbygge nogle traditioner hernede, ikke? Og altså for eksempel, jeg ved ikke om det gælder her, fredagsmøger og Mortens aften, og det er vel også meningen fremover, der skal være nogen med, måske Sankt Hans og hvad ved jeg. Men der kunne jeg godt tænke mig, kunne der blive et problem med de mennesker, som måske ikke vil være med til alle de ting, de her? Bliver der set skævt til dem? Vi har sgu ikke oplevet nogen mennesker, der ikke vil være med. Nej. Det har vi ikke. Vi har oplevet nogen, der vil være forhindret, selvfølgelig. Ja. Det kan man være. Det er klart. Det er en lovlig grund. Der er ikke nogen, der ser skævt til nogen. Nej. Det er der ikke. I går, hvor vi er første søndag i advent, der havde vi en familiedag. Ikke? Hvor alle vores børnebørn, dem der kunne, de var hernede og klippe og lave lerting og gøre altså dekorationer og få gløk og æbleskiver. Og det er da meningen, vi gør det hvert år. Ja, det er... Og alle var begejstrede. Ja, det er jo også en god tradition, synes jeg. Og hvad så I selv bagt æbleskiver? Ja, det har vores damer. Ja. De er gode til det. Det lyder lækkert. Det overlader vi ikke til mændene. Nej. Nej, det er vist ting. Nå. Hvad er for søren da? Så er det, at jeg godt kan tænke mig at spørge, hvad med dem, der ikke vil være med, bliver der set skævt til dem?
Det tror jeg. Nej. Nej. Vi har ikke været udsat for det. Det er rigtigt. Men det er jo frivilligt. Ja. Altså, det hele det bygger jo på frivillig samvær, om vi vil være med i fælleshuset eller ej. Så må du også være frivillig, om man har lyst til at deltage. Ja. Så kunne jeg godt tænke mig at slutte af med et spørgsmål, der ganske enkelt her. Er jeres forventninger til bofællesskabet indfriet? Nu er det måske lidt tidligere stille det. Jeg har kun boet her et halvt år, men alligevel. Er de indfriet, de forventninger, I havde? Både du læste lokalposten, og der står i lokalposten, at vi kan ikke elske alle 20 lige højt. Nej. Nej. Men vi kan omgås hinanden alle sammen, og vi kan skælde hinanden ud, og vi kan sgu også forlis, og vi kan tåle at høre nogle sandheder. Der har gået en flok på i hvert fald 4 her hele sommeren. Du kan se, at vi har lagt fliser rundt omkring. Vi har sat hegn op, det har vi selv betalt alle sammen, eller dem, der vi havde. Og vi har skældt hinanden ud på det groveste, og vi har været gode venner hele tiden. Ja, det skal der også til, jeg sagde. Nu vil jeg arbejde. Ja, det vil altså sige, at de forventninger, I har haft til bofællesskab, de er i hvert fald til fulde indfri, kan man sige. Jeg synes det personligt. Yeah. Jeg synes, at jeg er så glad for at bo her. Jeg kunne ikke drømme om at bo andre steder. Nej. Du ved udmærket godt, at vi var inde i nogle sparerunder, hvor vi skulle spare en masse ting. Yeah. Og så er der nogen af os, der har været heldige og har haft lidt, så vi kunne gøre det ekstra lækkert for os selv at bo her. Og det har vi gjort. Yeah. Det er simpelthen så dejligt. Yeah. Jamen, det er glædeligt. Og vi kan jo også se, at det er en boform, som vinder mere og mere indpas rundt omkring i landet. I lørdags til åbent husarrangementet, der var en gruppe fra Otterup, som er ved at starte op, som gerne vil have nogle informationer. Der var en gruppe nede fra Torsinge, som gerne vil have noget at vide. Det hørte jeg, Og vi vil gerne hjælpe dem, og det har vi lovet dem, vi vil. Ja, jeg synes, det kører alle steder. Den eneste ulempe, der er ved alle de bofællesskaber, der er i dag, det er, at vi kan søge alle de fonde, vi vil, og vi får ikke en krone af dem. Nej, der er for mange. Yeah. Og det er en ulempe. Ja, men jeg vil i hvert fald ønske jer held og lykke fremover med den boform. Og så vil jeg sige tak, fordi vi måtte lige komme herned. Og jeg synes selv, det ser vældig hyggeligt og vældig godt ud. Tak for det. Selv tak. Selv tak. Skal du. Men er jeres forventninger til bofællesskabet, de er indfriet? Over al forventning. Jeg vil sige, der tror jeg ikke, der er nogen uden, at de er alle sammen meget, meget glade for, at de er flyttet herned. Jeg vil faktisk sige, at det her det er det bedste, Bent og jeg har gjort i vores liv. Ja. Det er flyttet herned. Ja. Det samme siger vores børn. Ja, ja. Ja. De bor dejligt. Du er godt tilfreds også. Jamen, det er det. Jeg synes jo også, det ligger jo. Når jeg får min egen dør, jeg kan gå ind og lukke den, når det passer mig. Ja. Og så ligger det. Det lyder som om, at det kan jeg i forvejen. Det er både glæde og give valg til sommeren. Det er ikke bare sommeren. Vi har jo fået forsmag på den korte sommer, vi har haft. Men det var virkelig dejligt. Det er da der var sne og alt muligt, der var det. Jeg vil da slutte af med, og hvis jeg held og lykke med det fremover også. Jo, så mange tak.